Hej YouTube og velkommen. Denne video spiller noget Skywars. Jeg ved godt, der er ikke rigtig nogen serier. Det er lige lidt inden for video, som jeg vil forklare. Og hvorfor gør nu det? Det var ikke meningen. Nu har jeg lige spildt en interpad. Men ja, det er en lidt information lille video. Der er faktisk nogle ting for. De skal være der og her. Ja. Oh, shit. Shoot. Sådan der. Det er faktisk okay. Så go snabble, så der lige kommer nogen. Og jeg fik de fleste af tingene. Perfekt. Nej, shit, nej, nej. Okay, så. Jeg får lige til at tro noget på at se. Se her. Okay. Så vi gør sådan her. Kom nu, skynd dig. Jeg håber ikke, det er den blok ud til den virkelige verden. Der er det ikke. Jeg slave. Vandspand, den kan være der. Snowball. Sko. Okay. Okay, jeg skal se, om jeg kan få dem ud nu. Jeg håber ikke, han... Okay. Okay, please, han skal stoppe på den der. Fordi så kan jeg skubbe ham ned. Hvorfor vil du team? Det er kun os to. Idiot. Okay, jeg ved ikke rigtigt, hvad vi gør. Kan du ikke godt? Team. Jeg ved godt, at... Team har jeg jo sagt. Det er ikke. Stå nu på den der. No. KK. Okay, så ser vi det. Åh, jeg vil bare ikke have en, der vil, for jeg tør ikke, at hun skyder mig. Down! Hun shot mig down.
Ja, så kom her. Nå, okay. Her. Her. Hun har bare ikke ramt mig nu. Kom nu, hurtigere. Ej, okay. Nej, hvad sker? Nej, åh. Nej, se, hvad sker der? Jeg skal jo ikke lag. Vi tager en til runde. Når den har været så lang, så tror jeg ikke. Tager vi one more. Lagging. Ja. Ja. Ja, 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 ja. Lol, 10. Tjekke lige Facebook, ikke? Så ikke nu! Hov, ser jeg af. Jep. Jep, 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 jep. Så gør vi sådan her, og så mange sko. Vi kan jo bare, vi gør det for sådan her. Nå, okay, vi havde tre foran. Ja, sådan der, sådan der, sådan der. Eller... 5. Jeg tror det var. Så, sko. Prøv at se. Jeg gør noget lige noget smart. No, not. Hvorfor skal det hele tiden lag? Okay. Nu. Sådan der, det er det, jeg vil have. Jeg vil bare have en herind. Sådan der. Tak for tingene. Nope. Okay. Mange golden apples i hvert fald, det er dejligt. Og du må meget gerne kigge i den. Sådan der. Vi laver nogle bukser.
Nej, jo, det gør vi. Tager den, ja, og skal jeg ikke lige snakke så meget lige nu. Hvorfor har jeg den her i hånden? Jeg skal gøre sådan her. Okay. Lad os se, hvad hun havde her i. Ikke en ski. Okay. Okay, jeg har en snebolle, så det gør jeg ikke. Wahej! Wahej! Okay. For hækkers. Okay, lad mig se. Okay, der er fire tilbage. Mig, ham og ham og mig og... Prøv at se, det er det, jeg mener. Man burde ikke kunne se det. Det er irriterende. I don't kill you. Jeg gør det. Fordi ellers så kan jeg ikke komme derover igen. Ja, jeg vidste. Nå, i hvert fald tak fordi I gad ikke med. Vi ses meget snart igen. Ja. Hej, hej.